Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Temaris. Her er vi fat i en flot og klassisk pump, lavet i sort glat skin over hele skoen. Så vi lige ser nærmere på den, kan vi se, at snuden er lidt spids, uden at være alt for spids. Det vil sige, at den kan godt rumme godt herover. Indvendig skindæksål med en totsitsål, som er en meget lækker blød skumsål, som formes efter foden, når man tager den på. Når man tager skoen af igen, så rejser sålen sig. Lille fin hæl, der har indbygget anti-shock. Det vil sige, at hver gang man tager et skridt, så tager den 50% af stødet. God fast hælkap, så den sidder ordentligt fast. Og nedunder her er der tynde gummisåler, der er meget fleksible og bløde. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.